Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag skal der ske noget rigtig grineren og lidt udfordrende, måske. Fordi at nogle af jer måske har set, hvis I følger og spørger Kasper, så har han nemlig lavet sådan en McDonald's Happy Meal Challenge. Inspireret af Matt Stoney, som jeg faktisk også følger og synes er mega nice. Til jer, der ikke kender ham, jamen så er han en sindssyg til at spise hurtigt. Altså det er helt imponerende, han har vundet noget verdensmesterskab sådan noget, i at spise hurtigt. Og det tænker jeg, det kunne sgu da være meget sjovt på. Altså jeg er jo rimelig sådan, altså jeg er lidt større end de fleste og kan godt spise hurtigt, så derfor tænker jeg, at jeg udfordrer og spørger Kasper i det her. Kasper slog hans rekord, som var, ja det ved jeg faktisk ikke, lidt over et minut og sådan noget, rigtig langsomt. Han er simpelthen langsomt til at spise. Det kan helt klart slå. Og teknikken er, at man skal spise en gang Happy Meal, som består af en cheeseburger og nogle pomfritter. Selvfølgelig også noget legetøj med, nogle gulerødder eller æbler, tror jeg det er. Men det er ikke med i den amerikanske version. Fordi at Matt Stoney, han har gjort det på, tror jeg, 15,5 sekunder eller sådan noget. En cheeseburger og en pakke pomfritter. Det er fuldstændig sindssygt. Og en sodavand også. Fuldstændig crazy. Så jeg ved ikke, om jeg altså målet, hvis jeg bare kan få den ned på et halvt minut, det kunne være sindssygt, og måske hurtigere. Så jeg er rimelig stor mund og sådan noget, fordi ja, jeg kan have meget indenbord. Så det tænker jeg, vi skal prøve i dag. Skal vi sammen med Ronny hygge med ham? Det er sindssygt lang tid siden, jeg har set ham også, fordi han har været i USA og sådan noget. Miami, mega cool. Så skal vi bare komme over til ham, og så købe på McDonald's og få købt lidt forskelligt lækkert. Og så prøve at se, om jeg kan slå spørge Kaspers rekord. Hvordan jeg kan det. Så er vi kommet til McDonald's her. Nu skal vi bestille en masse Happy Meals. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har prøvet det. Vi køber, jeg tror, jeg skal have to, og så skal Ronny have en, fordi han vil også være med på den her challenge her. Bare sådan, så har man en til lige at varme op på, og så kan man gå amok. Hej, velkommen til McDonald's. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg skal bede om tre Happy Meals. Ja, hvad skal det være i? Bare en cheeseburger, og så nogle pomfritter. Og så en sodavand. Og hvad var det, du skulle drikke til, undskyld? Cola Zero. Ja, og er det til drenge eller piger? Det er til drenge. Ja. Skal du have så det hele? Ja. Nej. Så er der pops. Så er der fandme mad til drengene. Så har I sgu købt lidt forskelligt her. Skal vi lige sammen lave en lille unboxing? Hvad får man i en Happy Meals? Lækre æbler. De er altså ikke i USA. Så dem tager vi ikke. Så har vi pomfritter. Og så en cheeseburger. Og det allerfedeste. Legetøj. Sygt fed. Hvad fanden er det? Noget cyber... Cyber eller noget cyber. Du kan lave en giveaway på den. Ja. Hvad fulgte hver din forventning? Hvad skal tiden være i dag? Hvad har du sat af mål for dig selv? Altså drømmen er jo 30 sekunder, rekorden er jo 15 sekunder, så 30 sekunder, det vil jeg være tilfreds med. Og jeg tror teknikken er, at man skal huske at drikke. Vi har også en sodavands, det mangler vi. Husk at drikke, mens man spiser. Så vi starter lige med en opvarmer her. Ja, du viste mig en video med ham. Matt Stoney, der. Ja. Og vi har Ronny bag kameraet, der står lige at styre og tager tid lige om lidt. Jeg tænker lige, at det er jo med oppakning og alt det der gøjl der. Nu bliver jeg lidt nervøs. Så bliver jeg nervøs nu. Konkurrencemanden der. Ja. Jamen, tidstagningen er ved at være. Okay. Du siger bare til, når du er klar. Okay. Så tæller jeg ned. 3, 2, 1, go. Så godt ud det der. Go. Kasha. Kom nu. Hurtigere. 13 sekunder. Det er godt det der. Så helt ned med den. Kom. Yes. Det hele. Kom nu. Kom. Så har jeg hovedet. Hvem er godt det der, mand? 28 sekunder. Og så bare slut. Kom. Fuck, du er vild, mand. Hvor mange nu har 38, kom. Og så sodavanden. Kom. 1 minut og 2 sekunder. Fuck, det er svært, mand. Det sværeste, det var faktisk det der med, at det blev sådan sygt koldt, det her. Man skal blive bedre til at drikke. Nå, vi har jo et forsøg til. 1 minut. Jeg tror ikke engang, Kasper nåede at spise en cheeseburger på 1 minut. Nej, det tror jeg ikke. Du var sygt hurtig på burgeren. Ja. Det var på pomfritteren på døde. Ja. Måske skulle du prøve at starte med pomfritterne her. Du er træner. Træner Ronny. Jeg tror, at man kan tage dem i én bid. Præcis.
Det er også fordi, man fedter med dem i den pose der. Ja, prøv lige der. Så det er noget med at sådan lige at... Gør den klar sådan her. Nå, er du klar? 3, 2, 1, go! Ja, ja, meget bedre det der. Det er fint. Så er der noget med burger. Okay, det var useriøst det der. Og så burgeren, kom, den skal bare ned i den fod. Yes, meget hurtigt den her. Du er meget hurtigt her. Det er en rigtig god tid. God gang. For helvede fod. Ja, ja. 1 minut og 2 sekunder, nu er du også mavefyldt, ikke? De fucking isterninger der. Det bliver sgu ikke hurtigere end 1 minut. Det tror jeg ikke. 1 minut og 15 sekunder. Ah, det er tyndt. 17. Åh, fuck, det er jo svært, mand. Det sværeste, det er, altså, når man skal drikke det der med is i, fordi det er sindssygt, sindssygt koldt. Fuck, det er fucking. Men, det er fandme svært. Respekt til ham, Mads Dunne. Jeg tænker, at lige skal se klippet med det. Det er imponerende, hvor hurtigt han kan spise. Happy meal. 5, 4, 3, 2, 1, boom! Så er det lige at gå for æblerne nu. Hvis I gerne vil vinde den her, så skriv McDonald's i kommentarfeltet. Og så husk at like, tryk på klokken og subscribe. Så er jeg mulig for at vinde den her. Okay. Sygt gode deres æbler. Det var fandme svært, og det var svært, jeg lige troede. Altså, det gik fint nok med burgeren. Men lige så snart pomfritterne kom, de er sygt tørre, og så jeg skulle drikke det der med samtidig. Voldsvært. Og æblerne, de er fandme gode. Du er altså sådan en serie. Hvor er jeg? Og du udfordrer dig selv med alle mulige forskellige challenges. Med mad. Med mad. Mad-challenge. Hvor hurtigt kan man spise en hotdog? Udfordrer andre YouTuber. Hvor er jeg? Altså nu, Kasper han udfordrer mig en lille smule der. Kunne jeg da mærke på det hele. Men ja, jeg tror stadig, det var bedre tid end hans. Ha! Og det er det vigtigste. Slå spørg Kasper. Klar på en ny udfordring måske. Vi har nu besluttet os for at tage til bakken, fordi de har åbnet, tror vi måske. Og måske lige få en is. Nydestemning, som Ronny godt kan lide. Så det gør vi. Lige hyggeligt. Så er der fandme lige is, hva'? Er det lækkert, Rans? Okay, så sover han ikke glad igen. Så nu kommer der svinet. Kom så! Ja, gå nu bare hjem, din gamle kid. Vi gider ikke med på YouTube alligevel. Ej, jeg troede, du var mindre i virkeligheden. Du må være god fotoæring, du laver. Oh yes! Ej, det er fandme god mand, de søde sager. Det sætter sig bare rundt om livet af dig. Sig drenge, røv. Der er den der. Hvor mange er jeg nu? Hvad skal vi? Vi skal ind i sådan noget rejses noget jo. Ej. Det er nøjeren. Det er sådan en helt tog til. Ej, jeg kan ikke, Rolly. Jeg kan ikke. Nej. Jeg vil ikke. Fuck, det er creepy. Om det er, jeg hader sådan noget. Hold op med det der. Mamma kører ud. Fuck, folk de er nærmere. Jeg forstår det sgu da. Under øren. Ej, de skræmmer børnene væk, de gør. Åh, der er toget her, mand. Åh, det er vildt. Kom. Han
Åh, du må sgu da ikke røre mig, mand. Du er psykopat, mand. Fuck, det er fuldstændig ligesom det der tvivlige noget der. Jeg vil bare hen til... Jeg vil bare hen til julemanden! Julemanden! Så. Der er meget, jeg ikke er bange for, men sådan noget der, jeg kan ikke have chok. Jeg kan ikke have chok. Fuck, hvor det er nøjeren. Hvor er det med Moses her, den psykopat? Ej, lad os lige filme det. Lad os lige filme. Han kommer og løb. Ej, jeg er nogen. Det var sgu da meget sjovt på. Det var meget godt lavet med sådan lidt forskelligt røg og sådan noget. De var meget godt klædt ud, det må jeg sige. Imponerende. Det er gratis, så hvis I har lyst til at få nogle chok, kom til bakken. Okay. Så er jeg færdig hos Ronny. Det var super nice og mega fedt. Det var dejligt at se ham igen. Nu der skal jeg i gang med noget, som jeg desværre ikke kan vise jer, fordi det er sådan lidt hemmeligt. Det kommer i næste video, der annoncerer jeg det. Men det er noget, der tager rigtig meget af min tid. Det er pt. Noget, vi bruger rigtig lang tid på. Måske kan nogen af jer gætte det. Måske I ved, nogen af jer er det. Skriv måske i kommentarfeltet, hvad I tror, det er, der skal ske. Det er en meget stor ting. Det skal jeg bruge nogle timer på, og så tænker jeg, at jeg vil opdatere hele tingene. Nå, folkens, jeg vil sige tusind tak, fordi I så meget. Håber, I nyder den her vlog. Der kommer ikke til at ske mere. Næste vlog bliver rigtig grineren, og jeg annoncerer noget spændende. Så følg med der. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.